I mange år der malede jeg og har lavet perspektivmalerier med dybde, fokus på dybde, gågader og folk sådan, men jeg synes det var sjovt, men jeg kørte også lidt sur i det på et tidspunkt og tænkte, nej, nu skal vi en anden vej, og derfor så havnede jeg så over ved skulpturerne. Så på et tidspunkt her for 2-3 år siden, så tænkte jeg, at det er jo lidt ærgerligt, og der kom lidt nostalgi med i det, og tænkte, det kunne da være sjovt, hvis jeg kunne skabe en skulptur, som var en blanding af et maleri og sådan en skulptur, og så samtidig med at have fokus på perspektivet. Så at man nu følger den her og stiller den op af en hvid væg, så kan man både se skyggerne, der kommer ind bagved, og man kan tydeligt se perspektivet, den kvinde, der kommer gående igennem gaden der. Det er jo laserskåret det her, men kvinden er jo sådan set skabt som en skulptur, så det er jo en blanding mellem et maleri og en skulptur. Så der fik jeg sådan ligesom begge dele med i det.